Sove. Hop. Jamen, det har ændret sig meget på de første 3 uger her. Ned på numsen. Jo, jeg synes det er sjovt også, hun væk på strækket. Det er dejligt. Løbe. Det er utroligt, så hun kan spille afsted. Løbe. Ikke han så. Ja, det skal. Er du en cirkushest? Skal Ida have en krammer? Det må de andre ikke. Skal Ruben have en krammer? Ruben? Dejligt. Det er jo godt. Skal jeg bare også have en krammer? Det er svært her igennem. Skal Camilla have en krammer? Ja. Skal Camilla have en krammer? Ja. Giv Camilla en krammer. Nå, så kom det. Nå, så fik du mig lige her.